Jeg tror, jeg tager den sorte. Det var en af de helt store. Hvad er lykke for dig? Det er svært. Jeg tror, det er på den sådan helt store klinge, så er det mening. Hvad tænker jeg mening? Eller at ens liv giver mening, eller det, man gør, har en retning, der giver mening. Og på den korte bane, eller sådan nære bane, så er det, når jeg er sammen med mine søskende, og jeg bliver helt rørt, bare jeg siger det. Og nogle af deres børn, og vores mor og far, og synger sange, og hygger os og griner og sådan noget.